William Bøje, sådan en vigtig udebanesejr for her til aften i SønderjyskE. Kan du prøve at sætte lidt ord på kampen, som du ser den? Jeg synes, det var en rimelig god hockeykamp, der var knald på fra begge sider. Og det var måske, dommerne var måske lidt imod os begge to, men ja, det var sejr til sidst, så det var det, vi kom for. Du krydder det helt af med et mål selv. Spiller virkelig begyndt at køre godt for dig, William. Hvordan er det at få lov til at score igen? Det var super dejligt. Det har været noget tid siden sidst jeg scorede, det var mod Rødovre lige i starten, så der er gået nogle kampe. Men vi har lavet lidt om i kæderne, og jeg synes mig og Mario og TJ, vi spiller meget godt sammen. De er selvfølgelig rigtig dygtige, så det hjælper lidt på det, men ja, jeg synes det går udmærket, og vi har mange skader, så der er nogen, der bliver nødt til at spille lidt mere, end de måske plejer, så det synes jeg er fint. Hvordan er det sådan, og hvor lang tid tager det at få justeret sit spil ind, når man sådan rykker rundt i kæderne, sådan ikke tit og ofte, for det har I ikke, men et par ryk er det, der blev til? Ja, det er jo altid lidt, man skal lige lære spillerne at kende og sådan nogle ting, og spille lidt anderledes, men altså, vi har jo ligesom set hinanden træne i noget tid efterhånden hver dag, og set en stor håndfuld kampe efterhånden, så vi skulle gerne kende hinanden lidt bedre, men det er dejligt lige at få et frisk pust i kæderne og rokere lidt rundt i gang imellem, hvis det ikke går, som vi faktisk prædiker. Tak for tiden, Mikael.